Hvad er det, du laver? Jeg laver Lars. Hvem er det, der sniper? Okay, så der skal ikke være en sniper med. Men sig lige til, hvis en af jer går sniper, så vi ikke har to, og så bliver slået ihjel. Ja, så sig. Jeg kan måske godt snipe på et tidspunkt. Vi skal joine, og... det her er passwordet. Det er numse mellemrum join. Hvad er det, vi skal join? Numse mellemrum join. Det er så jeg bare dum. Ja. For at lobbyen close. Hvordan er det, jeg joiner? Hvad er det, jeg skal join? Okay, invalid password. Jeg forstår det ikke. Hvad er det, jeg skal? Det vil jeg join mig. Hvem skal vi så join? Ingemann, hvad skal vi det er gøre? bare numse, okay. Kom nu ind. Nå, okay. No. Jeg skal nok join Ingemann. Join mig ikke, Mads. Map eller Der er bare joining server. Password. NUMS. tilbage. Okay. Du skal joine også, fordi... Join Ingemann. Hvis du kan det. Er det sådan... Passwordet er en numse. Hvorfor er vi... 3-4 folk herinde? Der er password. Numse. Numse. Ja. Hvem er det, vi skal kæmpe mod her? Det. Er det dem alle sammen, eller hvad? Er I klar? Yeah. Ja, det. Jeg siger Okay, DGT øverste hold og penis ned. Oh god. Hvad sker der? Penis er nederste hold. Oh god. Nej. Jeg tager auto, jeg vil hellere være på deres hold. Det kan jeg godt forstå i det. Tak for det. Lad os alle sammen gå på deres hold. Ja. Så finder vi. Okay. Så er vi bare Okay, nogen der gerne vil være sniper her. Nej. Nej. Okay, det vil jeg heller ikke. Nej. Okay, jeg skal nok tage den. Okay, så er vi delta eller hvad? Er vi Delta? Ja, det går ud fra. Men jeg kan ikke komme ind på Delta. Min CM901 klasse er låst. Fuck. Fuck you. Og jeg glemte at lave 2 granater om på min Drenge, er I Delta? Ja. Vi er sammen med nogle andre. Du kan komme ind på Delta. Jamen, jeg er inde på Delta. Oh god, jeg er bange. Det Jeg er- bruger bare sniper. Okay. Fuck. Jeg har sådan en mærkelig følelse. Oh god, Kasper, for Okay, pas helvede. på med at rushe, Hvad laver du så selv? Jeg beskytter Jeg er nu bag ved dig. Drenge, hjælp mig. Kasper! Kasper, lad være at gå alene. Det fandt jeg ud af. Fuck, de sidder inde lige derovre. Hjælp mig. Kasper! Ah, fuck. Åh, Nej, fuck, Kasper. jeg Der er gang i. God. Hvordan kan I gå væk fra mig sådan der? Hvorfor gik du af dig? Okay. De Jeg gør var dig selv fucking væk. bange. Oh, fuck. I kunne ikke bare gå fra mig. Jeg følger efter ham her. Okay, vi skal virkelig prøve at gå samlet som vi kan. Oh shit, der sidder nogle folk lige herovre, guys. Jeg går efter Ivan. Jeg bliver skudt, hvad? Hey, Hacks. Hey, det er 2-2, kom så. Kom nu, Jeg ved drenge. ikke, om det er Her- Josh-manden igen. Hvorfor skal jeg lige snipe? Fik jeg ikke. Kasper, du skal ikke snipe. Jamen, så skifter jeg næste gang jeg dør. Come on, guys. Ja, du skytter dig. Jeg har ikke fået nogen. Jeg gik alene, Mads. Jeg har kun fundet den, der skød mig. Ja, jeg valgte at gå alene om på. igen, mand. De skyder igen! Hvordan kan det være, at han må bruge CM901, når min klasse er låst? Det er værd, du har fået glemt at skifte granater. What? Hvordan fungerer det der? Åh! Nå, okay. Oh NVA. god. Okay, var der nogen, der sagde, at de ikke var gode? De er fucking gode. Der var ikke nogen, der sagde, de ikke var gode. Yes, Fører. yes. De fører.
Men drenge, vi kan godt drikke det. Ikke mand. Fanden ikke, mand. Hvorfor er han så god? Må Hvorfor ikke er der han... også lidt, vi skal ikke Hvad er det for- rushe. What the fuck? Hvorfor ikke? Hvorfor kan han Han er bruge syg. 15 ret? Vi skal ikke have ultra til at være allerede rundt 1. Nej. Hvad Nå, skal de for det- de andre på holdene der? Dem der bare... De er spectator, vel så. Hvor fanden er de så henne? Oh fuck! De er der ikke rigtig, men de er spectator. Nej, ingen mand, Jamen, de vi skal følger på bare os på. De har ikke lagt klar, som... Jeg har flasher ham, Gunnar. Okay. Oh god, der er en bag mig. Hvad i er... Hvordan kan jeg undgå at dræbe ham der? Åh! Nej, han... Wow. Det går ikke så godt, drenge. Vi får klø, vi gør. Nej, vi gør ikke, mand. Det siger du ikke. Vi er kun 10 kills bagud. Det er kun 10 kills. Ja. Okay. Men jeg er op. Ikke skud. Ja. Det er ikke, man så. Der er en tæt på mig. Jeg kan ikke... Der er en det der. God. Dog. Jeg blev knocket af en level 35. Hvis det er sådan 0. Hvorfor dør han ikke af det der? Og hvad? Eller, ja. Så er de to sat. Hvorfor kan jeg ikke bruge... Når det er en, man har skrevet det. Nej. Kan du ikke bruge centimeter 901? Kan du ikke have 901 cm? Det vil du ikke dør. Åh. Hvor er det lige? YOLOs. Og hvad? Så. Hvad har du på den der klare stykke med roing, mand? Mor. Okay, hej mor. Hvad laver du på Ingemanns glas? Det skulle da lidt dumt. Ja, kan du lige bede din mor om at gå væk? Også. Ja, mor, gå væk fra Ingemanns glas. Han kan ikke lide det. Ja, jeg kan se en! Ej, seriøst. Han løber hen til jer. Der er en til. Jeg nakker ham. Ja, den ene af dem. Efterkampen, det hjælper sgu da ikke, mand. Fuck! De går alle sammen samlet. Ikke skyde mig. Ja. Jeg er ikke den fjende endnu. De går alle sammen samlet, drenge. Jeg siger det bare. Seriøst, skal vi virkelig have så meget tæv i den første runde? Nej, vi skal ikke. Flash in my Lars, det face. fandme en af jer, der ligger camera der. Vi er nødt til at gå til dig sammen. Ja, jeg blev flashet. Følg efter Ivan. Det gør jeg ikke. Så Ivan. Ivan. Åh, fuck. Ivan. Hvad er det så en derovre? De går sammen. Hvad skal du? Ja, de løber sammen, så skal du ikke gå alene med det. Jeg kan godt lide at gå alene. Du har ikke nogen fordel. Fuck, de flasher bagfra, guys. Det sker ikke, når jeg går alene. Okay, de er døde. 2 af dem er. De fører kun med 9 kills nu. Så kommer der en bagfra. Jeg vidste. Kasper. Don't. Okay. Don't die on me. Vi skal ind til Kasper nu. Eller Kasper skal hen til os. Kasper, kom nu herover, din... Nå, vent. Kasper, din nød. Ja, det er Kasper. Kasper, kom nu herover af. Ivan, hvad laver du derovre? Hey, Kasper, kom med mig. Jeg arbejder Jamen, jeg bedst føler- alene. Jeg prøver at gå den anden vej hen til jer, mand. Nej, jeg kommer ikke til. Okay, så kom hen til mig. Åh, spawnede lige. Kasper! Her. Kom hen til mig. Kom hen til mig. Jeg kan mærke, de er tæt på mig. Hvorfor kan han... Payback, motherfucker. Hvorfor rammer min skud ikke? Når det egentlig gør, så dræber det ikke. Det er ikke svare på, Mads. Wow. Fuck, ham skulle jeg have haft. Nå. Undskyld, Mads. Hvorfor spawnede jeg herover af? Må jeg bare holde lidt om? Ikke spørg, du fundet i Jeg blev hovedet. skudt fra alle sider der, men jeg fik en. Jeg fik assist. Ja, vi kommer igen, kommer bare en kære. Så kom vi 10 kills. Det er kun Det er 10 godt. kills. Jamen, det er fint nok. Jeg håber ikke, vi spiller til et eller andet fucking lidt. Vi spiller sådan 7.500 gætter. Øj, for helvede.
Ikke, Jeg mand. tager med at kigge til den anden side. Okay, Kasper, sigt! Jeg har styr på det. Jeg går rundt om hjørner uden at sigte. Okay. Derfor du stalker på for helvede. Guys, ellers sit med pro, så vi kan høre dem. Der var en. Jeg hører en. Ellers er det jer. Fuck! Der sidder en femmer dernede. Oh god. Det er Lad være. Jackie. Den der håndgranat gider jeg ikke have i hovedet, siger det bare. Så kommer han bagfra. Fuck. Røv. Og røv. Fuck, bilen springer. Den der. Hvorfor siger det bomber over det hele? Hvordan kunne jeg Nå, det er dø af han ikke? Okay, jeg sniper nu. Sniper du nu? Ja. Det skal lige sige, at de ikke har nogen sniper. Nej, jeg er også ligeglad. Så hvis du løber ind i nogen, Så nakker jeg dem. Du ved, at jeg er syg, Mads. ja, du er syg. Ja, okay, så prøver jeg at nakke ham med en pistol. Og se, hvad jeg mener. Okay, nu nakker jeg dem, Mads. Jeg vil høre... Care package. Okay, care package. Care package, guys. Kan du have en care package? Det kan du jo ikke. Jo, Nej, fordi det må de ikke have. præcis. Det er derfor, jeg kan høre den. Okay, det var det værste sniperarbejde, jeg nogensinde har gjort. Hvad laver I? Den Jeg dødsrum dræbte dernede. lige en eller anden. Så der er det. Ej, man. Fuck, Oh, der er en, der fuck. stod lige forbi mit hoved. Der var en, der skød, og så faldt jeg ned. Neder. Der er en der. Der er en der. Der sidder en af dem tøjer på jer. Det her for lige. Oh god, der er ikke så lang tid tilbage, drenge. Fuck, vi er så. Nej, de kører rimelig stort over os lige nu. Det er bare en lille smule. Fuck. Kom nu, vi kan godt. Sådan cirka. Så mindre vi kan få... Time's almost up. Jeg kan helt lide den der biblet. Wow. Hvordan Er det rundt? sådan her, det skal ende? Inden med tiden løber ud. Det er fandme nederen. Også bare, vi taber. Den kan Jamen, det er lige meget. Inden med tiden løber ud, det er fandme det værste. Så helvede, kom nu. Stadig dag. Nej, de er oppe i det der hus. Don't let this happen again. Det er mig. Nej, det er heldigvis ikke mig. Kom on, jeg har skudt ham inden. Baby top. Stor. Tak for spillet, gør. Det kan til videre. Det var sgu fedt at spille med jer, Hva? Pene. Er vi videre? Nej. Skal vi bare lige eller hvad? Hvorfor ikke give spectate? Eller hvad? Okay, det var kig på den. Okay. Det var den turnering. Ja, vi vandt altså. Sådan. Vi kan godt være det var bare stolte det over gik bedst for. Det undrer mig ikke. Svære tider. Svære tider, vi var ikke. Svære tider kræver desperate folk. Det tog os 8 minutter at tage den der. Det er kort tid. Det er den længste runde. Sådan. Nå. Nej. Ja. Det gik fint nok. Ja. Jeg gider fandme ikke at give penis mere. Det er skam. Det er Hey, skam. YouTube er op igen. Yay, hurra. Skammer mig. Jamen, du skal ikke skamme dig, du skal bare sidde hjemme i et hjørne og græde. Og det ikke at skamme sig, eller hvad? Nej, det er jo bare at opføre sig normalt. Nå, okay, tak. Det er også lidt.